Hej 3. uge. Når I ser og hører den her video, så er det fordi, jeg ikke er her mere. Eller sådan kunne det i hvert fald lyde, hvis man nu havde set en god actionfilm, hvor der lige pludselig var en video. Så galt er det ikke den her gang. Jeg er bare ude som sensor i SOP i Køge, og derfor har jeg fundet på nogle selvstændige opgaver, som vi skal arbejde med samtidig. Altså, eller ikke samtidig, mens jeg er væk. Sådan er det. Det består bare af 3 opgaver. Den første er en opgave om modellering af lufttrykket i et bildæk. Der skal I modellere ændringen i dæktrykket som funktion af tiden, og så løse den. Først opbygge en differentialligning, og så skal I løse den differentialligning efterfølgende. Og der er kommet en sådan betingelse, så jeg kan få bestemt, hvad integrationskonstanten skal være. Opgave 2 går ud på at modellere væksten for en fisk. Læg mærke til det flotte billede her, genereret i ChatGPT. Det vil være, der kommer ud, når man beder den om at have en fisk i forskellige størrelse, hvor der også skal være linealer med. Og der er lidt flere spørgsmål, men igen opstille en differentialligning og løse den, og så er der lige 2 opgaver, I skal løse derefter, når I først har funktionsforskriften. Den tredje opgave går ud på at modellere eller finde en funktionsforskrift for vandhøjden som funktion af tiden. Men I skal gøre det ved at opstille en differentialligning og så løse den efterfølgende. Her er der lidt flere hints til, hvad I skal gøre. Yderligere har jeg lavet en facitliste, så I kan se, om I er på rette vej. Det er med vilje, den er skrevet med gul, så I knap nok kan se det. Hvis man har en rigtig god viewer, så kan man lige hurtigt lave det om, og så kan man godt se, hvad der er. Eller også kan I måske markere teksten og sådan noget. Det er kun lavet for, at I ikke bare skal skrive direkte af fra facitlisten med det samme. Men det er en guide til jer, så I kan se, om I er på rette vej. Ja, på Lexio kan I se, der er oprettet en afleveringsmappe til jer. Og I skal aflevere det kl. 12, altså umiddelbart efter undervisningen er slut. Og I skal aflevere billeder af jer selv i jeres grupper foran jeres beregninger. Og jeg bruger de her billeder til at tjekke fravær og se, at I får øvet jer lidt. Så jeg forventer, at hver gruppe nok får taget 3 billeder, sådan et billede til hver af opgaverne. Og så skal vi jo finde ud af, hvem af jer, der skal være sammen. Og det har vi jo som sædvanligt vores værktøj til her, hvor vi lige kan finde en tilfældig rækkefølge. Så som det ser ud lige nu, så er det Kas, Felix og Johan, der er sammen. Gustav, Emilia og Utsav er sammen. August, Mohammed og Enes er sammen. Så står der godt nok Sejed, men det regner jeg ikke med. Så Mikkel, Lukas og Anna er sammen. Så har vi Jonas, Valid og Ida. Og til sidst så har vi Karoline, Masara, Arthur og Clara. Det er holdene for den her gang, så det er det, jeg forventer. Jeg skal nok skrive holdene til jer. Hvis der nu opstår huller i holdene, så bare sørg for at tage listen fra toppen og fylde, og så bare hver gang jeg har ramt 3, så er det dem, der er sammen. Det er sådan, vi har gjort de andre gange. Det var ordene, så jeg glæder mig til, at vi ses igen.